Velkommen til video nummer 12 om organisk kemi på B-niveau. Den her video den handler om reaktionstyper og er lidt anderledes i forhold til de andre videoer, der har været, fordi de har været opbygget om stofklasser og så deres navngivning og hvordan de reagerer og deres fysiske egenskaber. Så i den her video, der laver vi et speedrun af alle de reaktionstyper, vi kender. Startende med substitutioner og sluttende med polymerisationer. Så 1, 2, 3. Substitutioner er en reaktionstype, hvor man tager to atomer eller molekyle, dele og gerne vil have dem til at bytte plads med hinanden. Det kræver oftest noget energi for at få det til at ske. Så her, der hvis man har en alkan og for eksempel noget dihalogen, så kan man få byttet et bromatom her med et hydrogenatom, der sidder herovre. Og så får man lavet hydrogenbromid, og så får man sat bromet fast på sin pentankæde her. Hvis man gør det, så kan man se, at der var også andre muligheder, der var andre hydrogener her. Så der vil typisk være flere forskellige mulige produkter, man kan lave, og de her reaktioner de vil typisk kræve en eller anden form for energi her, når det lyser energikilden. Og den her type reaktioner, de er væsentligst for alkanerne og alkoholerne, primært alkanerne, fordi de kan ikke så meget andet, de der alkaner. Man kan også lave en additionsreaktion. Der skal vi have slået to molekyler sammen ved at bryde en binding, og den binding, vi bryder, det er oftest en dobbelt- eller trippelbinding. Så kig efter dobbelt- eller trippelbindinger, og hvis du kan finde sådan en, så kan du nok lave en addition. Så her, der har vi cyklopentaen med en dobbeltbinding her. Hvis vi bryder den ene binding, og kun har en enkelt tilbage, så bliver der ligesom plads til, der kan sidde noget på det her carbon og det her carbon. Så der kan vi fx sætte et vandmolekyl ved at sætte OH ind det ene sted og H ind det andet sted, og så får vi lavet sådan en cyklisk alkohol. Det behøver på ingen måde at være et cyklisk stof, det var bare et tilfælde, det kunne også godt være alifatisk. Og den her reaktion lige her, den kræver noget energi. Det er også meget normalt, at additionsreaktioner ikke kræver noget energi, men altså er spontane. Og hvis man gerne vil lave sådan nogen, så kig efter noget, der indeholder dobbelt- eller trippelbindinger, altså alkener eller alkyner. Man kan også gøre det modsatte, altså lave en eliminationsreaktion. Der starter vi med at have et stort molekyl, og så vil vi gerne bryde det op i nogle mindre ved at få dannet en binding, typisk dobbelt- eller trippelbinding. Så det vil sige, at eksemplet kunne være her med 2-brom-butan. Der kan vi tage bromet og hydrogenet her og spalte fra og få lavet hydrogenbromid. Og så er der jo plads mellem de her carboner til, at man kan lave sig en ekstra binding og få en dobbeltbinding og blive til en alken. De her de er væsentligst at kigge på hos halokarbonerne, så der hvor der indgår halogener, ligesom der gjorde her. Nogle alkoholer kan også godt lave den her form for eliminationer, og de kræver typisk også en vis mængde energi tilført. Hvis man vil lave en kondensationsreaktion, så skal man have lavet en binding igen mellem to molekyler, og det man kigger efter her, det er, at der skal dannes et lille molekyle som produkt ud over det store sådan sammensatte. Og det lille molekyle, det er typisk vand. Det er også der, navnet kondensation kommer fra, ligesom at vand kondenserer på undersiden af bladet, så kondenserer vand på højre side af reaktionspilen, når man laver en kondensation. Oftest i hvert fald. Så i det her tilfælde, der vil vi gerne lave en ester. Det gør vi ud fra en carboxylsyre og en alkohol, så man kan sige OH'et herfra og H'et herfra, kan vi smække sammen til et vandmolekyle, og så kan vi få sat vores to resterende dele sammen til at lave en ny funktionel gruppe, estergruppen. Og når vi gør det, så lige i det her tilfælde, der kræver det også noget katalysator i form af syre, og den her reaktion er en reel ligevægt. Og det er altså reaktionen til højre her, som hedder en kondensation. Den anden kommer vi til lige om lidt. Og dem, som kan lave kondensationer, det er alkohol og carboxylsyre, som vi kan se her, men også aminer og anhydrider kan lave kondensationsreaktioner. Den modsatte reaktionstype, den hedder hydrolyse. Så det vil sige, at nu starter vi altså med et stort molekyl, og så vil vi gerne putte vand ind på det, og splitte det op og lave det til, hvad det nu er, vi gerne vil lave det til. I det her tilfælde, der er det en ester, vi har, som vi putter vand ind på, så OH'et her kommer herhen, og H'et her kommer herhen. Så får vi lavet et alkohol, og vi får lavet en carboxylsyre. Igen, det er stadig en ligevægt, som man kan se her, det vil det modsatte jo være en kondensationsreaktion, og det kræver stadig en katalysator. De vigtigste stoffer, den her reaktion gælder for, det er selvfølgelig dem, der laves ved, at man laver kondensationsreaktioner. Så det er esterne, som her, ætere, amider og anhydrider. I organisk kemi kan vi også lave redoxreaktioner, ligesom vi kan i uorganisk kemi. Og det betyder, at der er noget, der skal oxideres og noget, der skal reduceres. I organisk kemi er vi oftest interesseret i
oxidation, og det er typisk, fordi vi kigger på alkoholer. Og i alkoholerne, der er det så et carbonatom, der sidder her tæt på hydroxygruppen, det er tættest på hydroxygruppen, der oxideres. Man kan også godt snakke om det modsatte, så er det jo bare en reduktion. Hvis vi kigger på det, så er der forskel på vores alkoholer. De primære alkoholer, som her etanol for eksempel, de kan oxideres først til et aldehyd, og så kan aldehyd oxideres videre til en carboxylsyre. Hvis man i stedet har en sekundær alkohol, som propan-2-ol, så kan den oxideres, men ikke til et aldehyd, men til en keton i stedet for. Og den kan så ikke oxideres videre til noget. Har man en tertiær alkohol, så skulle man tro, at gamet var over, men man kan faktisk godt lave en oxidation, men så bliver det altså en forbrænding. Så det vil sige, at vi sætter ild til vores alkohol, og så får vi lavet CO2 og vand. Og fordi det her nede er væsentligt kedeligere end det her oppe, så plejer man at skille mellem det at sige, at det her op, det er ligesom de milde oxidationer, og hernede der har vi så den stærke oxidation. Og man kan sådan set lave den stærke oxidation, nemlig forbrændingen på alt. Og det er også det, vi skal snakke om nu, forbrændinger. Hvis du har et stof, lige meget hvad det er, næsten, så hvis du putter oxygen hen til det, dioxygen, og skruer op for varmen, så på et eller andet tidspunkt, så går der ild i det. Det er en redoxreaktion, men man kan sige lige den bestemte type af oxidationer, det er forbrændinger. Og vi skiller dem typisk i to kategorier, nemlig hvis man har ubegrænsede mængder af ild, så kan man lave en fuldstændig forbrænding. Der skal man bruge et eller andet stof, man gerne vil brænde. Man skal bruge ild, og så får man lavet CO2 og vand. Det er fuldstændig forbrænding. Hvis man ikke har så meget ild, som man kan se afstemt her på en anden måde med samme stof, så kan man i stedet for få lavet carbonmonoxid og ren carbon, men stadig vand, og det vil så være en ufuldstændig forbrænding. Man kan typisk skille dem her ad ved, at det faste carbon her er jo fast og er sød, så det er sort, så det vil typisk sådan sortne den røg, man har. Det er også vigtigt at sige, at det her ligesom to ender et spektrum, så man kan godt lave en mellemvare, hvor man både får noget carbonmonoxid og carbondioxid og ren carbon. Det næste, vi skal snakke om, det er dekarboxylering, og det er lige, hvad det lyder til at være, nemlig hvor man fjerner det, noget carboxyl. Så det betyder, at vi skal finde en carboxylsyre, som her, og så vil vi gerne fjerne carboxyleringsdelen af den, nemlig CO2 fra den, så vi får altså lavet et molekyle CO2. Og hvis man så kan se, hvis man fjerner det, jamen så bliver der bare sådan en almindelig, i det her tilfælde alkan tilbage, i det her tilfælde butan. Det her kan man tit gøre ved at varme op, eller i biokemi er der ligesom en del enzymer, der kan det. Hvis man gerne vil det modsatte, altså sætte CO2 fast på en eller anden alkan ting, så kalder man det at carboxylere, så uden det. Det er selvfølgelig vigtigst udelukkende for carboxylsyrene. Hvis man vil lave en cracking, så skal man have et stort molekyle, som man gerne vil hugge i mange mindre dele, og de dele bliver dannet ved, at der bliver dannet nogle bindinger, dobbeltbindinger. Så det vil sige, typisk gør man det her på nogle meget store alkaner, som ikke rigtig har nogen anvendelse, udover at de kan crackes, fordi at de små alkaner kan man bruge til mange sjove ting. Det kræver typisk en masse varme og nogle katalysatorer, men så kan man begynde at hugge de her enkeltbindinger over, og når det sker, så skal man lige have rykket rundt på nogle H'er og nogle bindinger, og så kan man se, så får man hver gang man hugger, får man lavet en alken, så 1, 2, 3 alkener, og så er der også en alkanrest tilbage. Det her det er klart vigtigst for alkanerne, fordi som sagt, de store alkaner, dem kan man ikke bruge til særlig meget, så det eneste man gider at gøre med dem, det er sandsynligvis at crack dem, så man kan lave en masse nice små alkener. Og den sidste reaktionstype er sådan lidt en kombitype. Det er nemlig polymerisationsreaktionen, som i virkeligheden måske ikke sådan er en eller det er en reaktionstype, men det er sådan lidt en kombitype, fordi en polymerisation betyder jo bare, at man tager en monomer og reagerer med sig selv eller med nogle andre monomerer, og så danner man store polymerer. Og det tegner man typisk på den her måde, at man ligesom tager et lille molekyle, og så binder man det sammen til sin store polymer, og så angiver man i stedet for ligesom at tegne et udsnit af polymeren, som jo i princippet kunne være uendelig lang, så tager man og tegner den enhed, som er den mindste, der gentager sig, og så sætter man sådan en firkantet parentes om, og så ligesom laver bindingsstreg ud. Og endet her indikerer ligesom, at man tager en af dem, så får man ligesom en enheder, der bliver sat fast på hinanden, ligesom det er vist med udsnittet her. Lige det her er en additionsreaktion også, så man kan sige, at det er en polymerisation og en addition. Det kalder man så en polyaddition,
Og da det er det, så kan man sige, at polymerisationsreaktionerne, de er vigtige for de samme stoffer, som kunne lave typisk kondensationer og additioner, så alkener og alkoholer, aminer og carboxylsyre er typisk dem, man ser lave polymeriseringer. Og det var simpelthen alle de organiske reaktionstyper på speed. 10 minutter tog det. Man kan selvfølgelig gå tilbage og se videoerne om stofklasserne, eller se videre her, hvor der både er noget generelt navngivning og noget om de intermolekylære kræfter på spil resten af serien.